Hej alle sammen. Hvor lang tid har den stået, som jeg har været slukket på min mund. Hej alle sammen, velkommen til den her video i dag. Vi laver faktisk endelig en video igen. Jeg plejer bare ikke at vente så lang tid, når jeg laver videos. Men i dag, der skal jeg spille et sjovt knappespil. Jeg er allerede godt i gang. Jeg synes, det er... Ej, kan jeg ikke. Så vi skal lige få noget level, inden vi kører her. Han brugte der, den lugtede. Vi har skruet helt op, ikke? Der. Så lad os prøve at se, om vi kan så hurtigt vi nu. Kom nu, godt. Sekunder, hvor meget level skal man være? 20. Det kan jeg godt. Kører vi, så kan vi. Level 35, det kan vi. Nu kan vi spawne her. Det er faktisk her. Det regner ned med mig. Hvis I prøver at høre. Altså hvis I kunne høre meget lidt, så var det. Men vi tager 150 wins. Hej, balloon cappuccino. Han er hurtigt. I'm gonna get you. Nu løber vi lige lidt her. Men jeg zoomer lige en lille smule. Hvad er det ham, der lever? Hvad? Er der tricks til mig? Nej, hvor vildt! Så jeg behøver faktisk ikke bare at gå ind på de der platforme. Så jeg kan faktisk bare gøre det her smarte trick med kuglen. Ej, hvor er du? Level 45, det er lige præcis det, vi skal være. Fedt. Så nu kopierer vi lige. Altså, vi har ret i, at man nok ikke må kopiere andre. Eller nogen nok gerne, men så synes de andre bare, men... Det er luksus, men det er en af vores good videos. Det kan vi godt lige om lidt. Ham der, han var lucky. Han var hurtig. Vi kører.
Level 55. 300 wins. Bang. Gør de der smarte træk med hovedet. Woppa. Jeg ville han bare, de kunne spawne ham der lige før. Okay, så man lige mig. Mars. Det siger han ikke. Du gjorde det. Sammen med mig. Uh, 330 wins. 600 får vi. Hvad koster den her? Den er sgu gratis. Hvad med den her? Den er sgu da også gratis. Der er også gang 4 dernede, står der. Fedt nok. Den er meget lucky. Jeg får en mild speed. Nu kan I høre regnen. Det burde I kunne høre det der. Ja, vi er level 59. Kan man ikke høre det? Okay, ham der, han var lucky. Han var hurtig. Jeg er så hurtig. Men altså, jeg kunne lige før. Wow, det var tæt på videoet der. Så vil lige få noget speed her. Hey, speed! I need this. Speed. Hvad siger han der? Ej, hvor er dum. World 2. Har vi TP til. TP til World 2. Okay. Ej. Hvis jeg dør til den der igen, så pauser vi lige. Ved du hvad? Skal jeg sige noget? Jeg tror, vi har faktisk... Nå, det har vi ikke. Hvad er det? Hør det, den her lyd. Det er musik for øen. Ved hvad? Vi kan jo ikke spawn herover noget. Det står der ikke, man kan. Så jeg tænker, at vi klipper i videoen. Så vi klipper lige derover, hvor vi skal hen.
Så har vi spawnet der, hvor vi skulle være. Det tog mig ikke lang tid. Så kører vi. Og så gætter jeg på, så når jeg bare ikke engang at få min wins, og så taber jeg bare alt. Yep, jeg vidste det. Nu spawner vi ikke. Yep, jeg vidste det. Det er så lidt værst. Speed. I need this. My mom is kinda homeless. Hvor vildt! Jeg hørte den ham der. Kom nu, yes, han klarede det. Jeg har 3,2 millioner speed. Please like den her video. Jeg skulle det helt glemme, jeg skulle ikke klare det. Kom nu. Men jeg kan love jer for, at vi vinder altså ikke spillet i den her episode. Men altså. Ved hvad? Vi skal jo ikke bare stå lidt her. I need this. Den kan vi 70, mand. Hvad tror du, jeg er? 1000 wins. Vi kan købe den her. 800. Fedt. Nu får jeg dobbelt så much. Nej! Nu var vi faktisk lige nødt til at lade. Okay, fedt. Nej, jeg tror... Cola. Men som I kan se, jeg har faktisk fået et nyt skin. Wow. Det er god til at bruge. ASB, I need this. So much.
ses. Skal vi se, hvor meget vi får, hvis vi kan få en win. Som bliver til 2 wins. Løber vi lige lidt. Ej, jeg får helt hjertestop, når jeg løber. Ja, jeg siger det så. Is vi bare. Nej! Kan vi overhovedet løbe på det her? Ej, kom nu. Der er noget godt, mand. Ej. Nå, okay. Okay, der siger vi, der gør vi det altså. Ej, men jeg sveder seriøst helt. Der var også der, da jeg legede i min skole, der lavede vi sådan en mega vild leg. Jeg har været i skole i dag, hvis I vidste. Men ja, da jeg var i skole, men jeg er du gal. Jeg har svedet, da jeg lavede en leg nede i frikvarteret. Vi er på level 6, men I ved alle sammen godt, så vi skal lige have brændt det af. Kom nu, ud med 6-7, ud med 6-7, ud med 6-7, ud. Okay, ud med 6-7, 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 ud med 6-7. Ud med 6-7, ud med 6-7, ud med... Okay, vi kan faktisk bare løbe sådan her. Jeg glæder mig til at være så hurtigt, at vi kan klare det helt alene. Se, det var jo ikke? Der var der en lille smule. Så ham der, han fløj jo bare op ad den her. Det var jo sygt. Det var for sygt. Ej! Men jeg bliver snart blæst. Helt op til min king. Okay, prøv at se mig. Jeg er allerede på 200.000, 300.000, 400.000. Jeg er 500.000. 700.000, 800. Jeg er snart 1 million allerede. 1 million er allerede fedt. Og allerede level 55. Så så man lige mig, ikke? Så så man faktisk lige mig. Jeg er på gang 9. Så man faktisk lige mig. Ej, det er faktisk ikke vist om mig. Jeg har lavet en ny YouTube-profil, men jeg har stadig en gode videos. Så jeg hedder faktisk Ossie og Bella. Jamen det er fordi, jeg har en ven. Nej, ikke en ven, men min lille søster, hun har hende. Hvis I går ned på en af mine videoer, der hedder Fælleparken, så... Eller der, hvor der står Fælleparken på en af mine videoer. Så er I spillet med. Hun hedder I spillet, det er en rigtig navn. Jeg kalder hende på Isa, men på YouTube hedder hun bare Bella. Det skal hun. Ej. Okay, kan man lempe det der candy? 500 eller hvad? Jeg må bare lige nå op på 2.000.
Og jeg kan se 50.000 wins for 500 plus 500 plus. Hvad er det der? Okay, nu laver honning. Bare til wins. Ja, alligevel op. Jeg skal nok lige kløve mig her. Se ham der, han kunne sikkert godt være lige så hurtigt som mig, hvis han bare ikke døde. Men okay. Vi skal lige... vi er faktisk på 60. Og jeg kan godt se. Vi er lavet på 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 millioner. Vildt, mand. Nu skal vi rebirth igen. Ej, det må jeg jo. Det føles lækkert. Det er dynebetræk. Men mine... Oh my god, har jeg sagt dynebetræk i 2 år nu? Eller var det 15? Nå, 15. Jeg er kun 10. Er jeg dum? Okay. Se, hvis jeg var en af de hurtige, så ville jeg der kommer jeg lidt ændre. Okay. Jeg håber, I har nydt videoen, fordi det TP til 2. Nej, det kan vi stadig ikke. Men jeg håber, I har nydt videoen, så vi ses i næste video. Adios, amigos.